Hej og velkommen til Assassins. Skal man sige, hvem der er ens mål, eller kan man bare se det? Det kan du se, hvem man skyder efter. Altså, hvis du skyder efter andre, så tæller skaden ikke. Jeg glemte at rykke mig. Oh no. Okay, men personen, der jeg skyder efter, skal være beredt. Sådan I kan. Spy with my little eye something red. Jeg tror, at Saki, han skyder efter mig. Seriøst? Jeg kan ærligt indrømme, jeg ramte ikke. Det er også. Var der overhovedet nogen, der ramte? Ja, okay. Jeg smadrede Cortez. Det var ikke med vildt. Ej, man er langsom. Det er helt vildt. Jeg fandt aldrig ud af, når det må være Katrine, der går. Men det er dejligt, at man skal skyde hele tiden. Ja. Ja. Hov, jeg skal skyde for helvede. Det er da rigtigt. Men er det Kønne, der var efter mig så? Han var den anden, der gav skade, var det ikke det? Hmm. Exposed, Kønne. Okay, yeah. Jeg er langt ikke dig der, men det er også godt skud. Jeg er skadet 10. Jeg er dårlig. Kom op. Ej, hvor er det? Ej, man kan jo ikke rykke sig. Hvad er det for noget? Ja, det er lidt... Det er lidt anti-Klaus. Det må man da blankt erkende. Ja, du hader at se det. Jeg tror, at den her bob rører for langt. Jeg tror også, min bob rører for langt. Har der altid stået i baggrunden, hvor meget power man har givet? Ja. Har du seriøst det? Ja. Hvad prøver man at ramme? Kan man ramme sig selv? Det kan man. Ja, du kan ramme dig selv, ja. Det kan man rigtig godt. Perfekt. Hvem er det seriøst, der takket af mig? Jeg har gjort mere skade til mig selv. Jeg har gjort skade til dig selv, der. Jeg er min spørger. Luffy, er du den, der takket af mig? Jeps. Det kan jeg godt mærke. Luffy, han takket selv. Eller, det kan jeg så ikke, men... Hvad skete der der? Der tabte jeg en flaske. Tab. Og jeg mistede 10 i skade nu, fordi tillykke! 10, det var et earthquake. Jeg tror også, det er sådan 400 HP, det er alt for meget, når der kun er en person, der skal skyde på, fordi vi er ret dårlige til det. Det er også sygt nok, at Katrine har fået mig, når hun stod lige ved siden af. Det synes jeg er ærgerligt. Det havde man virkelig at se, faktisk. Altså, det er hyggeligt. Ej, jeg tror ikke, jeg rammer den her gang, så... Som om du vil ramme derfra. Fordi I må gerne begynde at ramme mig. Det er et mærkeligt våben. Ja, det er skadet ham med... 58? Okay. Ja, nu vi har skadet minus. Hvem er det, der ikke er skudt? Det er mig, for satan, jeg aner ikke, ja, det er jo hele tiden mig, der skal skyde, det glemmer jeg. Hvordan kan det komme bag på dig? Jeg er virkelig dårlig. Men den rammer stadig. Nej, det gør den ikke. Det er selvfølgelig ærgerligt. Ej, du hader sen. Det gør man virkelig. Men så rammer den her til gengæld, og så er hele verden bare i chok. Det der er et irriterende stykke sort hul. Nej, ej. Undskyld, Kønne. Der er jo lige nu, lige sikre damage. Men ja, du er også sikker damage. Ja. Nice. Skamme. Har vi også det samme våben? Ja. Okay. Hvem går egentlig efter mig? Det er der ikke nogen, der gør. Man ved det ikke. Men personen, der gør det, gør altså et rigtig dårligt stykke arbejde. Okay. Og det er mig, der glemte at trykke af. Det er fint med mig. Wow. Der er grund til, at vi er det laveste level, eller hvad? Er det det, du siger, Saki? Jeg tror det. Ej, jeg er også været uheldig, synes jeg. Jeg kan ikke rykke mig. Jo, det kan jeg godt. Jeg tror ikke, det er et spørgsmål om at være uheldig. Det er et spørgsmål om at være stående. Hvad vil du gøre? Nej! Wow. Selvfølgelig uheldig. Nå, for jeg kan jo ikke rykke mig. Det kan jeg godt se. Jeg troede, du havde rykket dig. Eller det var for sent. Nu hjælper jeg dig lige lidt. Hvad nu? Nej, jeg rammer alligevel. Slap nu, ikke? Du smadrer meget tydeligt. Ja, det er jo 12. Jeg kom til at skade mig selv. Undskyld, tak, jeg går derned. Jamen, det er fint. Så længe Kønne, han ikke rammer i min grav her. Ja. Det er bedre noget at ramme i en gravhund. Det er sandt. Diskutabelt. Okay. Stakkels hund. Ej, jeg skyder alt for langt. Nej, det gør jeg ikke. What? Nej. Ej. Jeg siger ikke, at det var nemt, men jeg skal lige... Hallo, Muffy. Var det en flaske mere? Nej, det var bare mit bror. Ja, mig og Muffy tager nok billetten først. Kunne det meget godt se sådan ud. Men du med mig og Muffy tager billetten? Det er 100% mig. Jamen, helt alene. Han rammer et eller andet dumt langskud her lige om lidt. Det ved man. Jeg giver mig lige pilen. Jeg kommer til at holde helvede varm for dig i rigtig lang tid. Sejt.
Ej, jeg skyder for langt. Jeg skyder også efter den forkerte. Nej, what? Så bliver du skudt ned lige inden. Hvem skød Katrine ned? Det gør jeg. For jeg skyder efter den forkerte. Og det har jeg gjort helt skyld. Du er simpelthen også travlig, altså. Jeg er rigtig dårlig. Det vil jeg gerne. Jeg tror ikke rigtig dårligt, du gør det. Jeg laver altså den perfekte dækker lige der. Hun er perfekt dæk. Hvad er der galt med ham? Jeg ved det ikke. Jeg tager dobbelt af, hvis en kønne gør det. Nej, jeg tager ikke. Jeg siger ikke, at jeg looper lige den her, du. Jeg tager ikke dobbelt af, hvis jeg rammer, ikke? Hvilket one bomb? Nej. Det var en anden, tog det. Ja, det var så mig. Men jeg rammer så ikke... Jeg død. Jeg opdagede slet ikke, jeg var død. Jeg er fint. Super fedt spil. Hej, hej. Hej, hej. Nå, nu får vi nye våben. jeg fik et våben, som jeg ikke behøver at sigte med. Nej. Er Sakke dit nye mål, Katrine? Hvad er der samme mål? Det har hun jo nok ikke, når hun har dræbt mig, vel? Men så der er to, der har det samme mål nu? Ja. Nej. Nej, hun overtager bare. Nå ja. Det er meget hyggeligt, det her. Nej. Hvorfor er der ikke nogen af os, der formår den dubbel? Hvorfor? Okay, så jeg sender den der dødsvægt op og tænker, okay, den går vel ikke efter den første person, der rent faktisk gør det. Det gør det. Sådan rammer ja, det Kora. Det er lige gået for mig, at Katrine er den, der skal dræbe mig nu. Fordi jeg åbenbart tænkte, at hun skulle... Ja, okay. Jeg er en fjolle hoved. Du skal jo også dræbe Katrine, så det er fint. Nej, jeg skal ej. Nu må du stadig dræbe Kønne. Ja. Oh my god. Okay, Kora, du har næsten Katrine. Været lige så dårlig, som jeg var. Jeg har spillet exceptionelt. Wow. Det var lige tre gange blomst. Okay, hvorfor skal jeg dø yderligere? Jeg er færdig. Det var for, du skulle ikke trine det. Det er jo heldigt. Skal vi se. Kønne, du skal slappe af. Jamen, kunne det virkelig passe? Du får dobbelt damage engang til, altså. Klassisk kønne. Kom så. Boom. Ui. Nej, den er god, den der, tror jeg. Mistede jeg lige 30 i liv? Nej, jeg er også død hjemme. Men ikke. Katrine, jeg brød mig ikke om dig som person. Det gør mig ikke noget. Okay. Ej, det var godt en dårlig slange. Nå, vent, vi har de samme våben. Wow, bra. Ja, okay. Nej, jeg havde lige sigtet. Okay, så skal jeg ændre det igen. Sådan der. Bra. Bra. Nej. Ew. Jeg synes, det går fint nok, det her. Det er der ingen, der behøver at blære sig her. Jo. Føler behovet. Jeg nyder at spille det her behovet? Action-packed spil. Jo. Nu, for så skal du være med at sige, at vi skal spille Shellshock, hvis du bare hader på holdet. Vi havde ikke spillet noget, jo så. Nej, så havde vi gået i seng, og så havde vi alle sammen været glade. Ja. Så er vi nok igen med at spille GTA. Eller Counter Overblocks. Nej, men... Er der en, der vil være sød at sige til Katrine, hun skal holde sig væk? Nej. Ja, så kan vi sidde og lide sammen. Vent, hvordan fungerer det så nu? Ja, de takker det stadig mig, Kønne. Så Kønne skal dræbe mig? Ja. Ja. Du ved. Men jeg er fanget bag den her bakke, så. Der er på den bakke der. Jo. Eller så skal han bag den bakke der. Nej. Vi vælger det her våben. Jeg vil bare lige sige nu, for han slutter af med minus. Jeg troede ikke, det var muligt. Det er sket flere gange for mig, ikke? Men stadig. Du spiser smør. Jeg synes, det her game måtte have været fedt, hvis man både kunne ramme sit target og den, der targetede en. Ja, det ville give mening. Ja, det kunne være sjovt. Men det ville også være super forvirrende. Men så skulle man heller ikke så nemt kunne se, hvem der skyder efter en. Hvordan? Så skulle man aldrig være sådan en... Behøver ikke at vise, hvor den der fiddly hood parrede hen. Når man skal, så skal man. Ja. Ja. Kåre er færdig. Hej, jeg vil gerne tørres.
Jo. Okay, Kønne. Så er det dig og mig. Ja. Du har bare lige spillet sådan 3 gange så meget som mig. Det ja, jamen jeg har ikke spillet det så meget for nylig. Hvis jeg trykker shift tabulator, så kan I se, hvor meget jeg spillede de sidste 2 uger. Ser du alt af 4? Nej, jeg må hellere prøve alt af 4. Katrine, det ville være fjollet. Hvorfor ikke? Hvorfor? Hvad er det? Hvorfor det? Hej. Hej. Det er så langsomt. Jeg hader level field. Ja, det er faktisk lidt... Det er faktisk jævn kedeligt. Hvordan tror I, vi andre har det, hvis vi spiller uden? Prøv at, så må du tage og få dig et liv, og så spille en masse Shellshock. Præcis. Lige mine ord. Det var faktisk... Okay, lad os lige vinde det her. Kønne, du må ikke ramme mig, okay? Jeg kan ikke huske, at vinde mig før. Prøv 21. Så er det godt, at det er lige overskud det her. Ej, hvor... Nej, okay, ja. Kove, han løg også. Jeg var 2,5 år. Nå ja. Jeg er en fjollehoved. Run! Man kan ikke løbe det her spil, man kan kun køre. Ah nej. Jo. Man kan man... Hvad? Man kan man... Nej, det er jo lavfødder, og hvis de kører hurtigt nok, så løber de. Ej, hvad er det her for... Jeg kan ikke ramme. Det er faktisk ikke sådan, lavfødder fungerer. Lauras fødder. De bløder. Hvad laver Katrine Musen? Jeg rammer, for en gang skyld. Nice. Oh no. Nu ved jeg slet ikke, hvordan jeg skal gøre det her. Godt ramt, bro. Jeg er virkelig ikke god. Er det en piñata? Oh. Det er en piñata. Ikke ramt. Tak, tak. Okay, det var faktisk... Det er faktisk udmærket med en piñata. Det var meget godt med en piñata. Piñata. Ja. Det er faktisk spansk og betyder festlighed. Ja. Det ved jeg ingen skid om. Det kan godt ske, det gør. Eller ikke. Tak. Det tror jeg bestemt ikke, det gør. Lige lidt rusten i min spansk lektion, men jeg tror ikke, det bliver så festlighed. Nej, det tror jeg heller ikke. Måske bare fest. Eller er det comprende, der betyder fest? Nej, det er forstået. Det er første gang, at Nufi han griner i den her video indtil videre, så det er jo positivt nok. Wow, siger ham, der også bare sidder lidt deprimeret. Nej, jeg er bare et træt menneske. Det er også. Jeg tror desværre, jeg taber den her, det er jo heldigt. Det tror jeg ikke, du gør. Så er det kun fordi, jeg har gjort et rigtig godt stykke forarbejde. Jeg har ikke noget godt. Katrine, du har skrevet meget mere end kunde. Ja, og... Kom nu. Nej. Yes, man! Woo! Spa! Nå. Altså, sidste gang jeg spillede Shellshock, der var jeg pisse dårlig, så... Ja. Kan vi ikke godt spille uden level field? Det bliver rigtig sjovt. Yay! I hvert fald one weapon, så. One weapon! Or another, da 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 da, one weapon. One weapon, men altså... One weapon. Så har I stadig alle de våben i, altså... Ja. Yeah. Ja, okay. Men ved I hvad, det har vi ikke før, så jeg trykker klar. Jeg trykker mig lige før. Jeg tror... I det her, der er den nok unfair, især når man kan skyde tilbage på ham, man bliver skudt af. Men det faktisk rigtig nok. Hvis du spillede det normalt i team, så tror jeg faktisk, det var meget fair. Nej, prøv at se på livet. Hvorfor skal han ja, være så sur hele tiden? Ja, men vi er på team, der er god, og vi er på team, der er dårlig. Det er meget fair, det har vi gjort mange gange. Ja, det er fair, men det er, jo ikke, det er jo ikke sjovt for... Jeg skyder efter den forkerte, jeg skulle også skyde efter ko, jeg synes. Jeg skulle også skyde efter anden. You hate to see, jeg kan ikke rykke Katrine skal skyde mig, kan jeg mærke på det hele? Jeg rammer ikke, bare rolig. Okay, det jeg er rolig. Den er den rammer Snoofy. Og hvis der ikke trykker weapon, så kan I se, at I kun har et våben. Yeet! Oj, rammer jeg? Pisse, jeg rammer ikke. Torbjørn! Okay, så det var så rigtig ramt. Okay. Tak. Så er alt min skjold af. Hey, er du en skildpadde? Jeg nødder ikke at se, hvem der skød efter mig. Okay, jeg er i problemers. Jeg ved bare ikke. Du skal gribe dem her, der jeg skyder efter. Nå, Katrine skyder efter mig. Nej, Katrine skyder efter mig. Nå.
godt være, at der er så mange af dem. Det ville være fedt, hvis jeg ikke skulle rydde om Mathias. Altså, jeg vil sige, at Dead Riser er ret svær at bruge i det her. Ja. Nej, Dead Riser, den kan man godt. Nej, fordi den rammer den forreste. Ikke, hvis det er ondt. Altså, hvis du, det er først, den kommer under jorden, den rammer den forreste. Men når Katrine og Nufi stod så tæt sammen, så var den sådan lidt en umulig use. Nå, det er dig, der skyder efter mig, Kåre. Nej, jeg skyder efter Nufi-musen. Det er kønne, der skyder efter dig. Det er det kratte, mand. Hold da kæft, det er plet skud. Jeg tager kønne ud. Så det er ærgerligt at crit hitte en, og så ikke ramme den rigtigt. Dig, der bliver skudt efter kønne, I behøver ikke, og I skal ikke være bange. Jeg har ham. Der er en runde mere, så han død. Det her, det er det værste våben, jeg nogensinde har. Den er død, jo. Og så den lige tilbage, så don't crit. Ej, hvorfor skal kønne være for mig? Det er ikke sjovt. Jeg har mistet 10. Jeg har ham. Altså. Jeg synes, det er super fedt, jeg ikke har så meget skjold. Du er ikke en skildpadde. Det er 29 på tagen. Nogen, der vil være vinde, hvad før? 38. 30. 38. 45. Nej, det var 38. Hvad var det? Hvad var det? Den var 38. Jamen, hvilken vej? Den samme vej som nu. Okay. Opad. Det var ikke sjovt. Så det var ikke det... Sådan der, jeg rammer! Woo! Yay, 70. De små sejr. Det er det. Det er ligesom mig, jeg er en lille sejr. Kønner, kan du se det? Er det double damage? I har. Jeg er ikke nødt den. Wow, flytter du dig dernede? Okay, flytter du dig helt dernede. Please sig, jeg rammer den her double damage. Jeg rammer ikke kønne med det her, det kan være lige meget. Det er min double damage. Hvad er det der? What? Oi. Nej! Så er der simpelthen sådan en lille spids satan der i vejen. Jeg var den eneste, der ramte taber. Oh, den her, den er udmærket. Ej, okay. Nu for din bulle. Bolle. Jeg rammer også selv lige skærmen, men hvor er det var. Right in the skirm. Ja, det var meget godt, at det ikke var dig, jeg skulle ramme sig i, fordi så havde du da været død. Jeg har lidt igen der. Altså, der ham, der skyder som mig, jeg rammer i 4 runder eller sådan noget, så det er dejligt tilfreds med. Det er sådan. Du ved godt, hvem det er jo. Okay, du vidste det. Okay. Så. Hvem? Det er sigter kønne sig efter? Sigter du efter Katrine? Mig? Nej, kønne. Ja. Bitch, snak nu! Ramte du lige dig selv? Jeg pint! Hvor pint! 30 gav du mig. Ej, jeg Katrine, ved ikke, det der, det er noget pis. Åh, oh, godt. Det er min, jeg rammer ikke med den her alligevel. Det er sådan, den der... Det gør jeg heller ikke. Missil. No. Den her, hvis den her rammer, så er det tilfredsstillende. Det irriterer noget meget kønne flytter, så synes jeg. Ja, men det er man jo nødt til, så kan nej. Du bare ikke til lidt skud. Nej, pillefyr! Jeg skal bare lige have noget. Du skal ikke pille med en fyr. Eller det må du godt, men... Okay. Silly balls. Nej, Katrine, nej. Jeg vil gerne have den, men jeg rammer jamen, ikke. Det vil jeg også gerne. Du tog den anden. Ja, vil du gerne have? Jeg tog den anden, og jeg ramte intet. Og jeg tager den der igen, og jeg rammer ud. Jeg rammer ikke. Ej. Hvorfor bliver jeg ramt med? Jeg tyrede den. Nej. 7 damage. Jeg tror, fuck! Jeg... Du hader at se det. Ja, når du gerne snakker om det. Jeg tror ikke, at... Nej. Hvorfor er det alle bare... Må jeg for en gang skyld få den double damage? Nej. Jo. Nej, fejl. Hej, blok. Okay, altså, får du simpelthen... Snip. Og 4 crit. Hvem er Kova? Der bliver du ramt af 0. Nice. Du rammer 34 der nu. Satan. Nej, det var mig, der ramte 34. Wow. Ja. Dips for teleport. Nej. Kom nu. Jeg tager alt. Sådan det. Katrine. Jamen, så må jeg jo prøve at gætte mig til, hvor nu vi teleporterer hen. Oj, og jeg satte. Nej, jeg rammer også mig selv. Okay, jeg skadede 24. Og mig selv. Jeg rammer mig selv med en boomerang. Jeg aner ikke, hvad det her er. Åh, jeg har raindrop. Drop top. Hvem er det, der sigter efter mig nu? Kønne. Fucking on your bitch, siger dat. Han var jo lige, jeg har kønne her lige om lidt. Hvis han lige står med at flytte sig.
Nej, ja. Au. We came from nothing to something. Yes. Jeg er ikke vant til, at folk yder damage på mig. Wow. Hvem var det, der skød mig før? Var det Katrine? Ja, det må det være, for det er hende, jeg nakkede. Jeg er noget, der har skadet 200. Bra. Altså, jeg har stadig mit skjold nu. Jeg er næsten den eneste, der har mit skjold. Ha, nu mister du det. 8 damage på det der, jeg rammer op. Ej, det er... Synes jeg ikke er sjov. Hvem skal nok kønne? Skal jeg. Og det går, det har jeg sagt i sgu hele tiden. Hvilket er grunden til, at han stadig er i live? Hvem hopper? Grunden til, at han stadig er i live, det er fordi, at Nubi han er... Wow. ...med ret kompetent. Det har jeg sagt. Jeg skal lige 80. Okay. Tillykke til dig. Men du står lige og tænker stadig lige nu, kønne. Tak. Ja, så kan du kun ikke ramme om sådan noget granater. Nej, jeg rammer med den der. Jeg håber, jeg brænder mig selv op. Nej. Wow, så... Men jeg rykker mig ikke lige nu, Elvind. Det er du altså heldig, du ikke dør på den der. Hvad er det også for et lorte sted, du står nu, Fy? Tak til genistreg. Men jeg vil så sige, det er positivt nok, at... Kom at mig, brud. Jeg skyder kønne ned på sine dumme høje til. Jeg tror, jeg dræber mig selv. Man kan da håbe. Jeg har lige skudt en bitch af sted, mand. Kommer lige på det, ikke? Jo. Ja, det er altså klassisk kønne, ikke? Står her og hacket spillet og skjold og alt muligt. Ja. Dårlig stil, kan jeg godt se det. Okay, så får du også double damage. Det er lige meget, der ikke er meget, skud efter. Jeg rammer mig selv med den her boomelum. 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 Sådan. Det gør jeg ikke. Nej. Jeet mig, daddy, jeet mig. Jeg drækker på mig selv. Arbor. Ja, men. Ha! Tisser lige ned igennem portalen der. Ja. Åh, jeg har en god en. Haps. Vi har et trickshot her. Trickshot. Ej. Hvor rører den spas hen? Nå, den kommer der. Wow. Booyah! Fantastisk. Ødelagt. Jeg brugte lige 89-reglen, som man siger. What? Hvad er det 89-reglen, eller er det... Det ved jeg ikke. Jeg brugte et eller andet, når det fungerede, okay? Jeg tror, det er 86, men det er uden vind. Jamen, der var en vind, eller 0 vind. Nej. Nej, jeg brugte 89-reglen. Det kunne være, jeg skulle til at følge lidt med i skolen, så. 26 fedt. Det sidder folk bare forvirret over 89 og 86. Okay, grafikken på den her var meget bedre end selve... Sagt. Selve damage'en. Ja. Du er en lort. Nej. Nå, okay. Åh! Ja, lidt Uzi, hey. Hvorfor jeg har dig her, inden kønner han lige nakker dig. Bum. 25 damage. 114. 114, okay, jeg smutter min vej her. Skorsten og pejse, vi sendte mig ud på rejse. Ja, den var bedre i julekalenderen. No. Jeg tror muligvis, jeg er en døjan. Jeg synes ikke også, jeg får dårlige våben. Åh, jeg får godt... Det var det dårligste, jeg længe har set. Siden jeg røg ud. Går vi lige all out her. Så kom, så giv dobbelt damage. Ah, gå for lade, mand. Så skal den lige mod venstre. Ej, så går den selvfølgelig skal vej i det her fald. Ja, okay, du skadede mig stadig 59. Okay, 48. Okay, prøv at jeg går efter et kæmpe... Nej, så skimmer du der ned. Tøse. Kom op, kønne, sådan der. Ja, op, jeg skal ramme... Så. Det er lidt overkill, måske. Men det er... Jeg havde andre våben. Okay, hvis jeg... Åh, oh, please, jeg bare rammer nu. Der er 2 i vind, det kunne jeg måske godt ramme. Nej, det giver ikke. Så dobbelt damage. Ikke at ramme alligevel. Jeg kender følelsen. Tissebræk, altså. Og så rammer jeg ikke engang særlig meget, altså.
Så er dig mod mig, kørende. Snipede du bare lige en. Så er nu jeg tæt på, så nu kan du ramme nemmere. Hvad tabte du nu? Ja, så står du også på en eller anden dum tinde, jo. Der faldt din malerpensel på jorden. Prøv, jeg satte sig her. Jeg bouncer ned i jorden. Bum lige hen i hovedet på dig. Nej, det var faktisk helt særlig godt. Det er lige imellem spektrum, ja. Ja, du har meget set det. Den her, den der bliver god til igen. Igen, endnu et bounce. Ja, jeg synes ikke, du har særlig meget held med din første bounce. Nej, men der er det jo, man skal være consistent. Det var du også. Consistent med 0 damage. 0-2 gange i træk. Så skal du passe på, at det ikke bliver forkølet. Altså, jeg var consistent igennem et helt spil. Du skadede da hele 88. Ja. Det var faktisk en del mere end min, som er farvet, eller hvad det var. Strindet! Tisset på. Okay, kønne. Det her, det er den ondeste pæftige, men du skal ikke gemme dig der noget bag. Tisset på, det er så ikke til andet. Så kom her. Så kom. Okay, nu håber jeg ikke, jeg rammer dig. Jeg ved heller ikke lige, hvordan jeg får loopet den her over, uden at ramme mig selv, men... Sådan der. Ej. Imponerende. Ja. Kun 3. Men kønne til stadig spil. Ikke længere. Okay, der var bare den satan der. Den bliver ved, simpelthen. Den bliver ved, indtil den rammer. Nej. Ej. Fleet. Fleet. Så kan du være lidt fleety. Kom, du følger simpelthen efter dig. Okay. Skal ikke komme for langt væk. Jeg ved ikke, hvor fedt. Det er seriøst bare gø og gokke på eventyr. Hvad har du skyder mig ned i hovedet med lige nu, siden du ikke gider flytte dig? Jeg skal lige se. Det kan være galt her, tror jeg. Jeg har det med, altså. Det tror jeg, det er sådan okay. Hvad? Hvordan? Er der nogen, du fortæller mig, hvordan den rører igennem? Hvis det er for spidst, så rører den nogle gange igennem. Hvad var det, du skyder? Ej, det var altså også ærgerligt. Den kunne have skadet rigtig meget, den der. Hvad var det? Sådan er det faktisk alting, hvis man er napalm. Lige op på dig, altså. Men så skulle der sigte lidt under ham. Napalm. Nå, ja, okay. Så er der noget lort. Se, sagt i dag, det lort. Ja. Når man ikke kan finde ud af, det er det. Gigantisk lort. Ja, så fedt sort hul, der lige snapper min fedt. Så var det en fedt vildhed. Så var det en fedt sugning. Så kom, gønne, så kom. Okay. Lad være med at komme faktisk væk. Giv mig lige en chance mere. Okay. Det er jo også bare noget. Det er spændende, det her. Nå, da, nu er det spændende. Hvor meget håber du? Du har 100. 100 versus 9. Jeg kommer og penetrerer dig, altså. Kom her. Penetrator. All in. Jeg er en af den gør. Åh nej, penetrator. Den er altså også bare voldsomt god. Okay. Den går også bare direkte hjem. Super. Oh, double damage. Du skal da hele 0. Jeg skal ikke. Lad mig skyde! Kom her. Mange tak for kampen. Jamen, jeg skal ikke have double damage. Jeg vil bare dø. Og det, jeg skulle ud herfra. Lige fra da min ildpumpe simpelthen går direkte igennem der. Altså. Jeg synes også, det er uhyggeligt. Det var ikke spil for mig. Det er med 7 damage. Åh, oh gud, jeg kan mærke, at jeg er død. Jeg har allerede glemt, at du spillede Assassin. Jamen, jeg rammer dig ikke. Nå, det er Kor, der skyder efter mig, eller hvad? Nej, jeg rammer kønnemusen. Okay. Nu fjerder det dig igen. Du er safe. Jeg er din guardian angel. Hvem er det, der skyder efter mig, så? Var det Katrine? Starter man lige godt ud af her? Jeg starter ud med 20 damage. Men er det ikke det samme target, så? Nej, jeg skal skyde. Nej, jeg har dig i stedet. Jeg har ikke gjort det. Hvem skal skyde mig? Skal jeg. Nå, men det bliver et super fedt spil for mig igen. Det er godt at se. Bare stå rigtig langt væk, så rammer han ikke. Han er meget dårlig. Husk at bevæge dig stranden rundt den. Det er dig, der ikke rammer til at bevæge mig. Jeg rammer heller ikke. Seriøst, den der shooting star? Jeg rammer jo ind i ørerne. Tisse prut. Okay, den rammer sikkert mig selv i hovedet, for det gør den altid, men whatever. Kønne, vil du ikke være så at køre lidt frem? No. Yeet! Yeet, me daddy! Jeg kan seriøst ikke finde ud af det, jeg spiller åbenbart. 110, bum bum, du ved, verdens bedste spiller. Kønne, er du sidder lige og tager dig sammen? Jamen, ja. Jeg har jo gjort mig dårlig indtil nu.
I livet generelt, eller kun i det her spil? Mathias, kan du ikke lige sådan... Jeg kan ikke køre. Men er det mig, du skyder efter, bro? Nej. Så er det i hvert fald for gal vej. Wow, du bliver ved derovre med for gode våben. Selvfølgelig gør det. Twinkle little star. Tak. Ja, jeg skal ikke bruge den. Lad det være med at spille sammen. Jeg skal bare lige have min payload til lige at lande på Katrine her. Det kommer ikke til at ske. Yeah. Seriøst, men jeg har ikke ramt endnu. Åh, jeg rammer lidt. Det er ikke meget. Altså, nu bliver den der ramme mest. Men hvem er det, der skyder mig? Ikke mig. Ja, nå, det er jo wow, jeg ved ikke, hvordan det kan komme bag på mig hver gang. Fedt. Åh, må jeg ikke lige få den der double damage? Der skal bare ikke være nogen, der går efter den, så får jeg den. Nej, jeg gik bag en bare fuck. Jeg kommer så til at loste den af helvede, så vil jeg gerne have den double damage. Du skal bare lade være med at tage den. Det havde jo skadet rigtig meget. Nej, bro. Jo, jeg havde. Nej, bro. Jo, bro. Okay, kom så. Kom så. Vi kan jo gøre det. Vi ved, du kan, du supermand, gå Katrine Musen. Helt. Hvad, den giver 0 damage? Det er fordi, du skadede en, der ikke var din ven. Her. Nej, jeg rammer lige under Katrine. Mm. Nice. Det kan vi godt lide. Kan du godt lide at blive... Nej. Simpelthen unlucky. Jeg kan godt lide ikke at blive ramt. Nu jeg tror du kommer til at miste 100 HP. Ja, kunne han lave den. Nej, men jeg tror måske jeg tog double damage. Okay, ikke så perfekt. Det gjorde du. Yeet. Jeg havde en Glock, så det var ikke... Nu har jeg fået det samme våben 2 gange. Glock, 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 Glock. Hey, kan du ikke køre tættere på mig? Jeg kører lidt længere væk. Oh. Dolphin. Island. Okay. Ro, ro, ro. Min shank, shank min overman. Shankety, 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 ho. Eat. Den er mulvarp, den kan jeg aldrig få noget at bruge. Ja, er det det, du kalder den? Altså, skal jeg bare sigte direkte ind? Nej, det ved jeg ikke. Du skal sigte mod venstre. Og ramme kønne. Det er ikke meget ud af. Nu bliver jeg solid 0 damage. Okay, ikke så meget. What? Nå, jeg skal... Nej, hvorfor går jeg til dig? Jeg skyder godt, jeg har bare for lidt liv. Gik du efter mig? Ja, hun bare... Du er da et lille fjolleho. Det må du gerne blive ved med. Gjort det. Kønne musen. Ja, du må også gerne fortsætte, som du har gjort de sidste par runder nu. Okay, jeg havde... nej. Jeg havde ingen chance for at ramme der. Jeg havde en granat, og den lander faktisk rigtig godt. Hvis det var et æble, så var det et granatæble. Den lander lige den eneste lomme, der var. Jeg har en lomme. Oh. Trash talk me again, bitch! Jeg føler, han er lidt mad. Han er decideret aggressiv, men han spiller godt, når han er sur. Lidt nede. Det er der også nogen, der er til. Yeet. Åh, det er bare den bedste penetrator nogensinde, jo. En god surhedsspiller er altid rart. Det der fisk gider jeg ikke at høre på. Ram mig nu, Fjerdsa. Ram mig lige nu. Ram mig lige nu. Jeg tog den, tak. Nu kan jeg køre med, what the fuck? Det synes jeg, at det er, tror jeg slet ikke er muligt. Vand en tunnel, jeg kan... Jeg tror, det var simpelthen rookie mistake. Hvorfor er det, at vi står fire mand i den ene del af mappet, så nu vi for sig selv? What? Okay. Oh, jeg rammer Nufi. Okay, hvem er det, der har en vipsefarm? Ja, det er mig. Du stopper med det. Farm. Det var da faktisk pisse irriterende. Hvorfor er det også jeg? Hvorfor er det ham, der er i lavest level, for ham, der er i bedst level? Det er... Nej. Det er højst. Det er random. Ja. Yeah. Fuck det. Hvis der ned, seriøst. Du er helt oppe i det kogende felt. Og så kan jeg ikke lide den der spasser. Den skadede sgu da møg. Hold da. Skadede ikke noget. Oh, nej, okay. Den er også den, jeg ramte lige før, hvor den heller ikke gav noget damage. Hej, Gønne. Hej. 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 Du er lidt nuttet i dag. Tak. Gønne, de der chancer, du gav til Saki, det må du også gerne give mig. Jamen, jeg har givet blæk op til skide kobra i et par runder. Det var ikke bevidst, jo. Du har også givet rigeligt med skade, Nufi. Nej, jeg har ikke. Du har skadet mere end mig. Nej, men jeg er den, der skadet mest. Du skadet mest på et tidspunkt. Der var du god, du pikede. Hvad ser du det?
Det er ligesom hans stemme, den piker også en gang imellem. Jeg er faktisk bonger på leaderboardet her. Hvem skød ham ned? Kont! Snak dog pænt. Ja, hvordan føles det, når man bliver skudt ned lige inden det er? Ah, wow, så Katrine lige ja, nu er jeg kviksand. Hvordan bruger man det lort? Du skal bare sigte under ham, sådan omkring halvvejs mellem... Jeg skyder bare. Du rammer ikke endnu. Det er jo lige meget. Bare sigte op i luften. Au, det var sådan, at bare fadet ned. Jeg har aldrig ramt den der før. Jamen, altså, kviksand er, det er bare en misforstået art. Det er godt, det ved jeg godt er godt, men det er et lort, når man ikke ved, hvordan man bruger det. Katrine? Mhm. Det er noget grimt. Ej, du fik også skjoldet ud af det der, wow. Så lige. Du skal ikke dræbe mig, så begynder jeg at græde. Tak. Nej, okay. Jo, tak. Er der fuldt toget mig? Nej, jeg er spasset. Ja, jeg du er spasset på et... Oh, jeg er god, mand. Hey, fuck, jeg er god. Jeg er glad igen. Katrine, vil du ikke lidt tættere på hernede? Nej. Kønne? Jeg har en dealer. Det bliver min sidste runde, så jeg vil egentlig bare gerne have, at du mister lidt skade. Det er jeg ikke sikker på, jeg tror ikke, ja, okay. Din sidste ord, Kåre. Hvad skal de være? Koala Bjørn Egon trækker sig ud! Jeet! Så venter vi da bare. På hvem? Skyd nu, Saki. Nej! Den anden gemmer jeg altså. Jeg nægter. Ej, okay, mand. Jeg nægter at lave en shank ud i luften. Hvad? Det kommer ikke til at sige. Jeg ramte ikke. Nej. Jo, det gør du ikke. Fisk, jo, den laver jeg. Ej, okay, du kan ikke fisk ud af ingenting. Kæmpe fitter, mand. Okay, du flytter dig lige sidste sekund. Satans. Hvorfor er det, der stadig står target ved kønne? Det er bare tvær i mit ansigt, da jeg er død. Jo. Men hvem har kønne så? Næh, jo. Jeg har slaget nu. Nå ja. Hvem var det, der skiftede? Katrine har så fået kønne. Ja. Katrine, nej, det skal, nej, jeg... Det skal jeg gå. Der er et bjerg, Katrine. Ja, jeg ved det godt. Så det er super. Katrine, hun er snart død. Farvel mig. Aha. Hvem er mig, og hvorfor siger vi farvel til hende? Hvordan kan du... Jeg skulle nok bare ikke have flyttet mig til starten. Jamen, jeg kan ikke... Okay, for... Kan Schenken godt ramme herfra, tror vi? Hvem skal du ringe? Ramme Katrine? jo. Farvel mig. Hej, Maja. Nej! Jo. Kønne, giv nu lige en chance. Jo, så har jeg kønne. Nej, så er det en ind igen, kønne. Det er spændende. Ja, du er noget med livet, jeg har. Ej, hvis jeg kan færdiggøre med det her, det vil du kan køre over og tage Nufis våben. Ja, jeg tror ikke, han har nogen. Jeg tror ikke, han har gode våben. Ja. Nej, men man kan sige, jo flere våben man har, des bedre. Bror, er jeg klar? Det er den store finale her. Ja, det er den ikke så stor. Den har du vundet, jo. Stor finale! Nice. Ja, det er jo heldigt, at det havde sådan lidt heldigt. Jeg kunne dejligt, godt at det lige nu, fordi der skal stå og være jeg vil være næsten den, der skal være næsten.